Hej Lise. Her er mit slideshow, sådan cirka som jeg har tænkt mig at holde det. Det bliver jo lidt improviseret på dagen. Jeg har et grimt billede af mig, men jeg synes det er sjovt, så det er en meget god start. Først vil jeg gerne tage til genmæle. Jeg var ude hos jer på Lundbæk den 23. november sidste år, og der var der en af deltagerne, der sagde, du er jo ikke en typisk psykisk syg. Jeg tænker, at jeg er en typisk psykisk syg. Jeg er i hvert fald meget ligesom de andre psykisk syge, jeg kender fra min patientforening, og hvor jeg altså omgiver mig med dem i en af os-kampagnen og foredragsgruppen, at vi er meget ens. Det, der er typisk, er bare, at jeg fortæller om det, og det gør folk normalt ikke. Det er sjældent, at folk hører historier om det at være psykisk syg. Den 23. november havde jeg også lavet et lille digt, og det har jeg taget med. Jeg har prøvet at oversætte det til engelsk også, hvis der er nogle af deltagerne, der taler engelsk. Det står her. Kaos stormer. Diagnosen trækker i linedanserens line. Faldet vil bringe lidelse og pine. Med et bliver der ro, linen bliver stille. Stabiliteten sænker sig, takket være den lille pille. Kaos breder sig. En dom blev fældet, der skete det, der ikke måtte ske. En ændret QT-tid i et rutine-EKG. De havde ellers sagt, at risikoen var lille ved at tage den lille pille. Kaos i sengen. Tankerne banker som hagl, forhindrer søvnens svøbe. Energien oversvømmer, måske skulle man stå op og løbe. Med et ændres alt, tankerne bliver milde, søvnen induceres, takket være en lille pille. Så er det mit 31. foredrag ude på Lundbæk, og jeg har sådan en præsentationsslide, som jeg godt vil bruge, som jeg synes er meget god. Fordi at det rammer det der billede ind af, at man er til fest og sidder ved siden af en borddame, som man ikke kender. Og hun spørger ind til, hvad man hedder. Jeg hedder Mads Trier Blom. Jeg er 37 år. Jeg er uddannet fysioterapeut. Jeg er gift med Lotte, som også er fysioterapeut. Vi har 2 børn, Liv og Rune. Men så begynder det at blive akavet, fordi at de spørger, hvor jeg arbejder henne, og jeg siger, ja, men jeg arbejder sådan ikke rigtig med fysioterapi i øjeblikket. I øjeblikket laver jeg noget freelance-arbejde fra Psykinfo i Region Sjælland, og så er jeg ansat af Psykinfo i Region Hovedstaden som tilkaldt vikar i sådan noget informationsarbejde. Og de spørger sådan, hvorfor laver du det, hvis du er fysioterapeut? Jamen, det er fordi, at jeg kom lidt væk fra mit fag, fordi jeg havde en længere periode med en sygemelding. De spørger måske ind til, hvis de er tilpas indiskrete, hvad jeg fejlede, eller ja, men det er faktisk noget, jeg stadig fejler. Jeg lider af noget, der hedder kronisk affektiv lidelse, og det har de aldrig hørt om. Om det er bedre kendt som maniodepressivitet, det har de typisk hørt om. Så sidder de måske lidt og tænker, og så spørger de, var det ikke det samme som ham der Kurt Cobain havde? Jo, det er rigtigt, Kurt Cobain, han var maniodepressiv. Hvad med Jimi Hendrix? Jo, men han var også maniodepressiv. Hvad med hende der Amy Winehouse? Og så skulle der gerne falde en gravsten ned, fordi at så spørger folk, er de ikke alle sammen døde? Og det gør der desværre ikke, det skal jeg lige have rettet i slideshowet. Men jeg har også en beskrivelse af maniodepressivitet. Jeg har taget den med for, altså I ved det måske godt, men det er min opfattelse af det, og det sådan sætter det ind i et meget godt perspektiv. Men inden jeg præsenterer, hvad maniodepressivitet er, vil jeg godt sige, hvad normalitet er. Normalitet, det er stemningen fra 4 til 6. 4, det sætter jeg som sorg, 5 som neutralitet, og 6 som kodhed. Kodhed er ligesom sådan lige en tand mere end bare glæde. Det er sådan lidt over i det tossede. Som maniodepressiv, så har jeg så et større spektre, et større stemningslejespektre, jeg kan bevæge mig i. Mit stemningslejespektre, det går fra 0 til 10. 0, det er den depressive psykose. 1 er en svær depression. 2 en moderat depression. 3 en mild depression. Så deler jeg stemningslejespektret fra 4 til 6 med de normale mennesker. Men
6,5 forresten. Den er sådan lidt sjov. Det er på kanten af galskab. Det er eufori og forelskelse. Der kan man måske få en følelse af, hvordan tingene bliver forvredet lidt, når man kommer ud af virkelighedens grænser. For mig, der har jeg så 7, som er hypomani, som er sådan en let form for mani. En meget god fase, hvor jeg er kreativ og har mange idéer og sådan noget, men det kan let komme over at blive til 8,5, som er en egentlig mani, hvor det bliver mere destruktivt. Man får lidt storhedsvanvid, bruger for mange urealistiske penge på sådan dumme ting, og ja, det kammer over, og det kan så komme helt over i en manisk psykose. Siden 2010, hvor jeg var indlagt sidste gang, der har jeg ligget mellem 4 og 6, altså inden for det normale stemningsleje. Og der står jeg som en linedanser på en sur eller en glad mund og holder balancen inden for normalområdet. Noget af det mest deprimerede, jeg har oplevet at være, det er en 2,3'er, hvor jeg lå en måned i sengen og bare ikke magtede at komme ud, fordi jeg ikke kunne tage mig sammen til det, eller ikke kunne, ja. Noget af det mest maniske, jeg har gjort, det var at købe et lejehus til 50.000 kroner. Man kan så diskutere, at jeg har ikke fortrudt det. Jeg synes ikke, det var tosset. Jeg synes, det var en god investering. Børnene er glade for det, og der bliver leget meget med det, og det pynter i vores gård. Og jeg havde pengene på det tidspunkt, så jeg ved ikke, om det er tosset. Men jeg havde nok ikke gjort det, hvis jeg ikke havde været manisk. Så har jeg haft en manisk psykose. I 2002, der oplevede jeg, at Gud og djævlen jeg forhandlede mellem Gud og djævlen om, hvorvidt jorden skulle gå under eller ej. Og eftersom forhandlingerne lykkedes, så er vi her i dag. Linedanseren. Jeg har tænkt over, hvorfor tager jeg medicin? Jeg tager medicin, fordi jeg tror, at medicinen hjælper mig til at holde balancen i et godt liv. Jeg går som sagt som linedanseren og balancerer med depressionens afgrundsdybe sug på den ene side, og den dragende hypomani og manien lige om hjørnet på den anden side. Og inde i midten der går jeg og balancerer. Men der er jo nogle bivirkninger til medicinen. Jeg tog Zyprexa i 2002. Der fik jeg 20 kilos vægtøgning. Men jeg gik fra undervægtig til normalvægtig, så det gjorde ikke så meget. Men det kan være et stort problem for folk. Jeg tager Litarix dagligt. Jeg får en let rysten på mine hænder, så laserpointeren vil flakke lidt, hvis jeg bruger den. Jeg får Abilify. Jeg synes egentlig ikke, der er nogen ulemper ved Abilify, andet end at det er hundedyr. Så har jeg Subuklon, som er sådan en indslumringspille til at falde i søvn på. Den kan jeg tage ved behov. Det giver mig sådan en unaturlig smag i munden om morgenen, når jeg vågner, hvor alting smager mærkeligt. Og så kan jeg tage nitrazepam, hvis Sopiklonen ikke er nok, som er et egentligt sovemiddel, et egentligt benzodiazepin. Og ulempen ved det er, at jeg ikke må køre bil i 4 dage efter det, fordi det er så kraftigt. Så kan der være langtidsbivirkninger. Dem kender jeg jo sådan af gode grunde ikke noget til endnu. Men i 2006, der trænede jeg med en Parkinson-patient. Det specielle ved ham var, at han var maniodepressiv, og at hans Parkinson var blevet induceret af den medicin, han havde fået til at behandle sin maniodepressivitet med. Det var en dybt traumatiserende oplevelse, eller hvad man skal sige. Det var virkelig frygteligt. Han sad bare der i sin kørestol og savlede, og jeg kunne dårligt få ham op at stå og gå, og han havde ingen kontrol over sin krop. Så det er skræmmende. Jeg har taget lidt definitioner med, fordi at jeg skal bruge dem senere i oplægget. Jeg tænker en læge, det er at ordet læge kommer af at læge, at kurere. I bipolar affektiv lidelse har vi jo ordet lidelse, som betyder at pines eller at lide. Medicin er en læges værktøj til at hjælpe til at kurere pinen. Jeg har gjort mig lidt overvejelser. Jeg fik at vide af lægen, den sygdom jeg havde fået, det var en kronisk lidelse, og jeg skulle derfor regne med at tage medicin resten af livet. Kronisk kommer af kronos over tid, som altså betyder, at sygdommen er uden kur. Og så spekulerer man jo lidt, hvorfor skal jeg så tage medicin? Lidelse. Jeg synes egentlig, det er sjældent, jeg lider. Det meste af tiden har jeg det jo godt. Det kan også være med til at tage motivationen for at tage medicinen. Og medicinen i sig selv, der er jo mange andre redskaber end medicin.
Ja. Så hvorfor tager jeg medicinen? Jeg sagde det jo før. Fordi jeg for alt i verden ønsker at holde stabiliteten i balancen, at være far for mine børn og mand for min kone. Ønsker jeg en kur?